accent in Villa Motifar. Åh, skulle det lige være på slaget til den 1. december? Nu! Åh, jeg hader julen. For helvede! Det hjælper ikke mit humør, det der! Hader du ikke julemusik? Ja, men... Hold da op, jeg startede med et juletræ. Hvad er du for, Seneca? Skal vi skabe alle? Har du seriøst skrabet alle sammen? Vandt du noget? Ja, en million! Og det er min! Fuck! Det er den 23. Jeg har glemt at købe julegaver! Hvad fanden er der galt med mig? Hvad laver min søn bag mit rat? Hej far! Vaskemiddel, så han kan vaske hans klamme mund. Jeg kunne også få et oplevelseskort, så kan den lille lort selv finde ud af, hvad han vil. Jeg kunne også bare sætte mig til at game og glemme alt om den lille lort. Ja. Yeah. Det tror jeg gør. Far! For nu kommer det gaven! Hvem kunne det være? Hvornår kommer det gavet? Far! Hvornår kommer det gavet? Ved du hvad? Fuck det her barn, jeg gider ikke mere. Nej, far, du skudder mig. Hvornår kommer det gavet? Nå, Sønneke, hvor er så din gave til din far? Jeg er gaven. Jeg har købt en gave, far. Okay. Prøv at se her. Den kan bare lose. Wow. Den skal vist byttes. Endelig er julen over, jeg kan få lidt fred og ro. Når nu er det jul igen, når julen var lidt af påske. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gerne vil have flere sketches fra RC, så husk at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde vores sociale medier. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen i vores næste video. Vil du gerne sige noget dernede, lille dværg? Ah, ah. Ja. Må jeg få gaven snart? Hade du ikke? Hade! Ha! Far! For nu kommer det gaven! Far! For nu kommer det nathold! Nathold? Men far, før du skudde mig, for nu kan man ikke have det. Vi var så tæt på. Ja, far, du skudde mig, for nu kan man ikke have det. Er det fint? Skulle du ikke også skyde ham? Åh, oh, Christian, you should have killed me. Far! Stop! Oh, shit! Jeg har købt den ned til dig. Hvad synes du? Ja, den kan lyse, og det... Om lidt! En gang til! Hold da kæft! Se her!